Jeg tror, at min æstetik, den kommer mange steder fra. Jeg tror både, den kommer fra barndom og min familie og generelt de mennesker, der er omkring mig, men den kommer også fra den by, jeg bor i, og den kommer fra steder rundt i verden, jeg har besøgt. Og så tror jeg, at det, som egentlig også er essentielt, er, at jeg sådan godt kan lide et godt tema. Godt lide at tage udgangspunkt i et årti, eller tage udgangspunkt i et sted, eller et menneske, eller et eller andet, som ligesom får lov til så at blive til noget, som jeg kan lave et eller andet kreativt produkt ud af. Altså, jeg har ikke noget konkret tidspunkt i mit liv, eller nogen sådan særlig milepæl, som jeg husker, hvor at jeg har tænkt, nu er det her, jeg skal. Men jeg har oplevet, at det har været altafgørende for min praksis at få lov til at arbejde i nogle kommercielle samarbejder, og få lov til at arbejde nu som kok i mit daglige, eller i min hverdag. Jeg tror, at det, jeg drømmer om i nærmeste fremtid, er at gøre det, jeg gør lidt endnu, og arbejde mere ind i at lave nogle set-designs. Og så tror jeg, at mit sådan helt store formål med at arbejde med mad, det er at få mulighed for, lige så corny som det lyder, at hjælpe mennesker med ligesom at åbne op for en samtale og føle en forbundethed igennem den.